lidt længere fra den sag. Tak. Ja, vi skal lige have fået brugt plads. Ja, hvordan gik det hele nu til? I mødtes i Vejle, det ved vi. En landmand og en sygeplejeelev var sammen i Mukken. Vi ved ikke præcis, hvornår det hele startede, hvornår Amors pige blev sendt afsted. Men det var noget med et par Norgesture. Og Lene, hun var super god til massage. Og det kunne Bjarne lide. Ja, han sprang derefter rundt som en forelsket lille bjergged. Det var i Hemsedal, et hurlumhej. Jeg fik en pigekær, og det var dig. De glæder minder der, ville mig. Det var i Hemsedal, og det var dig. Ja, Lene og Bjarne, og de fik hurtigt en rigtig, rigtig dejlig familie. Og de slog sig ned i det fredelige Fredsted, hvor alt er idyl, der er grønne marker og enge så langt som øjet rækker. Se det summer af sol over engen, honningbien vil fylde sin kurv, og der pusles ved bordet og sengen. Det summer der meget. Hvad er det, der summer? Er det bier? Eller er det de små fugle? Nej, det er elmasterne. Men det er nu så skønt derude i Fredsted. Så idyllisk og så roligt. Nej, nu er der jo noget, der kvækker. Er det klokkefrøen? Er det løvfrøen? Eller er det den lille butsnude? Ja, det kan jo også være den frø, som er sat ud i Lene og Bjarnes lille sø. Hvad sagde en lille grøn frø en dag? Hvad sagde en lille grøn frø? Hvad sagde en lille grøn frø en dag? Og den blinkede med øjnene og sagde og så vil vi jo gerne have jer alle sammen til at rejse op, fordi vi vil gerne have jer til at synge med. Det er en meget kendt børnesang, og godt med tungen ud og blink med øjnene og synge kraftigt med. Vi synger den 2 gange. Hvad sagde en lille grøn frø en dag? Hvad sagde en lille grøn frø? Hvad sagde en lille grøn frø en dag? Og den blinkede med øjnene og sagde Hvad sagde en lille grøn frø en dag? Hvad sagde en lille grøn frø? Hvad sagde en lille grøn frø en dag? Og den blinkede med øjnene og sagde Indenfor i den lille lavloftede bolig, der er der familiehygge i det velordnede og sirlige hjem. De har 3 skønne børn. Det er så søde og så velopdragende. Men der er jo nu engang ikke nogen, der kommer sovende til noget.
er mit tøjstativ, og her er mine klemmer. Hænden har det glat, og så den gør det hele meget nemmere. La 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 la. Her er min dejlige tekop med skræmme gule pletter. Mider jeg fast med lidt sand, gør det hele meget lettere. La la la. Der er altid noget at gøre for en husmor. Der er altid noget at gøre som mænd. Der er altid noget at gøre for en husmor. Hun gør det om og om igen. Ja, ja. Altid noget at gøre for en husmor. En husmor vil vi altid brug for. Hun løber rundt hele dagen og bliver alligevel vred om bagen. Her er mit gulv, det er glat som en baby på kinden. Her er mine hænder, der hænger og tager i vinden. La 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 la. Her er mit brød, mit postej, mine syltede druer. Selv går jeg smilende rundt i de duftende stuer. La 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 la. Der er altid noget at gøre for en husmor. Der er altid noget at gøre som mænd. Der er altid noget at gøre for en husmor. Hun gør det samme om og om igen. Ja, der er altid noget at gøre for en husmor. En husmor er der nemlig også brug for. Hun løber rundt hele dagen og bliver alligevel vred om bagen. Hvor er der dog meget at se til i dette her lille, hyggelige hjem. Men hvad er det nu? Det er blevet fredag. Fredag. Hvor langt er vi kommet på listen? Fredag. Ej, Nana, hvor er det bare skønt, du er hjemme i dag. Og Silas, du er også hjemme. Det er så skønt, at I er hjemme lige i dag. For I kan jo se, der er en del ting på min liste, vi lige skal have ordnet. Og Nana, jeg tænkte lige, nu hvor du kommer hjem fra Israel og ikke har så meget arbejde, så står der faktisk køkkenskabe. Hvis du lige tømmer alle skabene og tør hylderne af, og så lige en klud udenpå. Det vil være så dejligt, Nana. Mor, jeg har lige gået i gang med at se den der serie der, og jeg har altså lige kodet det hele ind, og vi vil jo så gerne have de der point der, så vi kan få nogle flere køkkenmaskiner. Ja. Vi har der mange, men den der ismaskine vil vi også gerne have, og hvad med mikroovnen og... Ja, det er rigtigt. Og du har kodet ind. Jeg har kodet ind, det har jeg simpelthen, så jeg bliver nødt til at se dem nu altså. Okay. Men det er jo bare et enkelt afsnit, du har kodet ind. Nej, der er 13. Nu? Ja, for vi får de der point til, ellers så får vi ikke den ismaskine. Nej, og det skal være den her måned. Ja, det skal det. Ja, men Nana, jeg synes, det er en god idé. Du ser serie, og Silas, hvor er det bare dejligt, du er hjemme. Fordi på listen, der står jo også hjørnerne i stuen, og dem kan du jo lige nå. Hvor er det bare skønt. Skal vi ikke gå i gang? Og så var jeg også, jeg tænkte på, Silas, nu du er hjemme, et stenalderbrød. Det der, du ved, du er så god til at bage. Hvis du lige klarer det inden eftermiddagskaffen også, så kan jeg nemlig også vinge af ved det. Ja, det kunne da sikkert være en god idé. Ja, ej, Silas, pas nu på hovedet. Frisk anlægsgartner. Det er ham selv. Goddag, Sørine. Nå, har det groet nu igen? Ja, det er ellers ikke så længe siden. Stavn ved, der er kommet ud på. Ja, det var ikke så godt. Om jeg kan komme ud og klippe hæk i dag? Det kan jeg ikke. Jeg har simpelthen ikke travlt. Jeg har simpelthen travlt. Jeg har simpelthen travlt. I dag, jamen jeg skal ind til din nabo. Jeg husker også at klippe hæk. Og hvis jeg når det, så skal jeg også ind til de nabo til den anden side. Nu skal jeg have lagt nogle fliser om.
Ja, jamen det er rigtigt. Ja, jeg har travlt i dag. Og de har faktisk også ringet fra UNESCO. Jeg ligger mig ned og lige at tage mig noget træer dernede. 170 styk. Ja, der skal være festning i dag. Og Grev Ingold, han vil gerne have lavet noget om på monogram sushi-hangen. Ja. Mener du det? Kaffe og kagen er frisk. Jeg har der om 10 minutter. Man kan vel ikke gøre, for man hedder Bjarne. Og rent magnetisk drager frygtner os og for. Det bliver for mennesket udstødt, så giv mange bange. Og der bliver drømt om mig i mange jomfrubur. Jeg ligefrem vader rundt i hvide kvindearme. Og jeg må sådan gå og passe på mig selv. Og det Man har prøvet, fordi man har en smule charme. Man kan jo ikke gøre, for det kan man vel. Dingelingeling. Hallo? Hallo? Er det Bjarne Krav? Ja, hvem er det? Ja, det er fra P4 Trekanten. Det er Rikke Fram, hende med det vilde hår, hende med det vilde morgenhår. Bjarne. Bjarne, du er jo en af vores mest trofaste lytter. Og vi har simpelthen brug for din hjælp, Bjarne. Bjarne, mellem os. Vores computer, de er gået fuldstændig ned. Og vi kan ikke finde sendevognen. Der er simpelthen en melodi også, som vi ikke kan huske. Og så vidste vi ikke, hvad vi skulle gøre, for jeg simpelthen lige kom til at tænke på, at vi har jo dig, Bjarne. Der er jo ikke nogen som dig, Bjarne, der er med os om morgenen og sent på eftermiddagen. Og Bjarne, ved du, vi skal simpelthen bruge den her sendevogn her kl. 10. Du kan ikke huske, hvor vi sendte den hen sidst i går. Den er simpelthen pist væk. Ja, altså jeg ved, der var noget med, at den var nord for Haderslev. Fordi der var en reportage om de kakkelovner og om de der håndhjerter i Christiansfeld. Så det. Jamen, hvorfor kan vi så ikke komme i kontakt med dem? Tror du ikke, at de er ude i marsken et eller andet sted? Jeg ved, den var i marsken kl. 10, og så var den ved Varde Sommerspil kl. 12. Og så har den altså sluttet af ude i Christiansfeld kl. 15. Bjarne, tak. Hvad skulle vi dog gøre uden dig? Hvis vi nogensinde herinde på B4 Trekanten skal kåre årets lytter, så må det bestemt blive dig. Du skulle vel ikke også kunne hjælpe os med det her lille sidste dilemma? Ja, der er simpelthen en lytter, der har spurgt om, hvad det var, vi spillede lige op til de regionale nyheder i tirsdags kl. 11.30. Ved du det, Bjarne? Kl. 11.30, der var jeg lige gået til frokost. Jeg kan huske, at jeg sang med. Det var den gamle gartner. Tak, Bjarne. Det er simpelthen så skønt igen. Nu skal vi ikke forstyrre dig mere. Du har det travlt. Tak igen. Kan vel ikke gøre, for man hedder Bjarne. Og en magnetisk drager frønder os og for. Der bliver for min skyld udstødt, så giv mange barme. Og der bliver drømt om mig i mange jomfrubur. Jeg ligefrem vader rundt i hvide kvindearme. Så jeg må sådan gå og passe på mig selv. Skulle man have prøvet, fordi man har en smule charme. Man kan jo ikke gøre, for det kan man vel. Nå, kan vide om ikke det er til mig? Jeg har jo vagten i dag. Ja, goddag. Ja, det er sundhedsplejersken. Det er sundhedsplejersken Lene Borg Krav. Hvad er det, du siger? Prøv lige at tage det helt roligt. Ja, hvad er det, du siger? Ja. Er det din søn, som ikke vil spise kartofler? Jamen, spiser han så ikke noget andet? Nå, han er glad for Nutella og lyst brød, men ingen rugbrød.
Og pasta, siger du? Ja, det vil han altså gerne have, pasta. Ja, det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at man får en varieret kost. Og jeg ved, at vi to tidligere har snakket om Sundhedsstyrelsens 10 kostråd. Kan du huske det? Altså det der med at spise varieret, spise frugt og mange grøntsager, spise mere fisk og meget fuldkorn og drikke vand. Og jeg tænker, det må du prøve at følge så godt du kan. Men ved du hvad? Prøv at tage det roligt. Ved du hvad? Det er så godt, du lige har ringet til mig. For jeg har lige været med i et forskningsprojekt gennem de sidste knap 18 år. Det har simpelthen givet et rigtig spændende resultat. Og det er jeg helt sikker på, at du vil kunne glæde dig over. Jeg vil sige, det er kun en enkelt dreng, som har været med i projektet. Han har været meget vedholdende. Og han har gennemført i hele projektperioden. Og ved du hvad? Jeg kan godt røbe for dig, at denne her dreng er i dag en stor, sund dreng på 190 cm. Siden han fik brystmælk, så har han faktisk kun levet af de nævnte produkter. Pasta, lyst brød og Nutella. Frugt og grønt, det har aldrig interesseret ham. Og en anden interessant ting, det er jeg lige nødt til også at nævne. Det er altså, han har holdt sig for slik, og det skal jo altså med, undtagen vingummibamser og chokolade og M&M's. Men jeg synes simpelthen, det er så interessant, at selvom man ikke følger Sundhedsstyrelsens 10 kostråd, så er han en høj, flot dreng i dag. Så ved du hvad? Tag det roligt. Det skal nok gå. Prøv at præsentere ham for forskellige ting, men vil han ikke have det, må du give ham det